Jeg vil gerne smage på, eller... Igen vil jeg gerne smage på sådan en her. Rudebær. I gør også det. Det skulle da ikke så meget tæt på, mand. Altså, nu åbner vi den der. Halvdelen. Okay. Hold din kæft. Sådan, det er nok. Fordi jeg har hørt det mest. Fuck, det er en nice farve, mand. Lidt mere til mig, mand. Hold din kæft. Fuck, nej. Okay, det er fint. Sådan her. Hey. Sådan. Nej, mand. Nej! Hey, også mig. Fuck dig, mand. Ej, hun er... Okay. Nej, hun kan ikke lide Skål. Okay. Man. Jeg kan ikke lide det. Jo, du kan. Nej, det kan jeg ikke. Jeg fatter virkelig ikke, gør det. Elsker det. Igen 6. Ja, hvad giver du den? 5. Nå. Ja. Smag? Nej. I må gerne tage sidste aften. Skal vi slet ikke have noget? Nej. Er du sikker? Ja. Er du? Er du klar? Og jeg ved, hvad vi gør. Jeg den her. Den her. Ej, det er fint nok. Det er fint nok, mand. Smag. Så. Skal vi sige farvel. Jeg slukker.